Hej, velkommen til den her video. Det er det lige meget. I hvert fald, vi har Bastian inde igen i dag. Hej Bastian. Hej. I dag skal vi spille et spil, der hedder Pirate Car, og det handler sådan set om, at man skal du viser lige købe en car. Ja, så trykker der er faktisk nogle tutorial. Så Købe en car, og så kan man køre ind i det der port der, eller der er billeder med penge, og så skal man, hvor længere man kører, uden hvis man, og så for mere værdi får den, og hvis man vælger at parkere, så stopper den der. Og så her, hvis man kører ind i noget, så mister den lidt med værdi. Og der står, at man skal parkere, bare lade være med det. Du skal ikke parkere. Men det står der. Ja, jeg gør det en gang. Lige nu parkerer jeg en gang. Prøv at køre ind i noget for at vise dem det. Det er tit op i pengene. Prøv at køre ind i noget. Som den der? Ja. Prøv at køre. På de her mister du værdi. Kør videre, siger jeg. Okay. Du skal køre videre. Der er sådan en stor skærm. Der er sådan en stor, eller porten er sort, fordi man ikke kan komme lige nu. Jeg tror det er bilen, hvor den er. Og der er meget værdi. Jeg mister ret meget værdi. Jeg vælger at parke den på 1500 cirka. Parker du den først der? Jeg kan faktisk se det. Men nej, jeg kører videre. Please. For mit game virker ret dårligt, synes jeg. Jeg kører til næste, fordi nu er der heller ikke nogen free parkingsplads. Du man bare kører igennem folk. Men jeg sådan der. Sådan der. Så kan du se, at den har fået plus 440. Nej, 404. Og min har fået 3 plus 341, for jeg ikke har kørt ind i tingene med fejl. Man kan drive. Hvor længere man når med den, hvor længere man når med drive den igen. Ja. Som I lige faktisk lige set på min skærm. Så jeg skal drive den langt. Ja. Det er faktisk virkelig sjovt. Hvis I har glemt, hvad spillet hedder, hvad den hedder, Bastian? Park a car. Som er oversat til, hvordan skal parkere en bil. Altså, mit spil, hvis I spoler tilbage i videoen, så I, at den sagde, at jeg skulle prøve at køre en bil videre, så jeg kunne komme til 67 millioner. Til hvad? 67 millioner. Kan du lige vande på mig? Jeg er på 1000. Men jeg er på 4000. Jeg taler om størst. Nå, okay, men så skal du skynde dig. Ja, nu er jeg på 1000. Jeg venter. Har jeg noget hertil? Okay, jeg er ikke så langt væk. Hvorfor vil du gerne? Jeg var der en kører sammen med dig. Okay. Jeg er i den næste, tror jeg. Yep. Vent på mig. Du har en hurtigere bil end mig, tror jeg. Nej, jeg har. Din bil er. Hvad fik den koster 8000? Jeg kender et lille trick. Den er bare kørt hjem forsigtigt. Hvis det er så prøvet bilen. Ja, det er også min ærbåd. Hvis jeg helst ikke springe, hvis den springer, så starter forfra, så mister du det. Nej. Det er noget. Du mister ikke det du havde før.
kører. Hvis du dør midt i det hele, og du faktisk noget, du får ikke mere, hvis du kører en gang. Hvis du ikke når lige så langt, så får du den distance, som du nåede der. Okay, jeg tror jeg parkerer her. Nej, det er værre. Hvorfor? Kør videre, det vil jeg anbefale. Kør videre helt til, du ikke kommer videre. Men jeg prøver lige at parkere, fordi jeg skal noget. Nej, det er værre. Fint. Hvor mange penge har du? Hvor kan man se det? Altså, Hvor mange penge har du nået? Hvor mange stots er du på? 3.400. Jeg har 4.000. Din bil er også hurtigere end min. Nej, det er fordi du kørte galt. Også det. Og jeg mister lige røv meget, seriøst. Nej! Hvor meget Der. mistede du? Rigtig meget. Du får højere beløb end mig. Det er fordi, der er en sorte der. Nå, men jeg skal lige vente på dig, fordi der er ikke rigtig andre steder, jeg kan parkere. Jo, men bare køre igennem. Nej, det er i hvert fald. Og jeg har en, der er 1.800 plus. Hvor skal man drive den her? Siger selv tolken. Jeg køber en ny bil. Hvor mange penge har du? 59.000. Ej, hvor er du fattig, jeg har 235.000. Ja, okay, du er ligesom også klogere at købe en lidt sådan bedre bil end mig. Og jeg får den her på dit. Ja, det kan jeg ikke. Jeg tager mig lige forbi det. Prøv at se. Kom med ind i bilen. Nej, jeg prøver faktisk at finde... Der er en, der despawner snart til 32.000. Hvor? Den er despawnet. Ja. Synes du, det er sjovt, det her? Ja, synes du? Ja. Altså... Du har den der bil, ikke? Den der til... Ja. Et andet 100.000. Ja. Den er god. Det koster noget med 200.000. 150.000, tror jeg. Men er den god? Til at høre? Ja. Nej. Ikke specielt. Nu er det 35, der er nærmest, jeg følger ind noget. Ah. Og vi taler ikke om, at det måske også er lidt fordi, at jeg ikke lige er så god til at køre. Så det er ikke bare bilen? Den er stadig dårlig. Den er røvpræget. Den er så præget. Har valgt mig? Nej. Prøv at se, hvor præget den er. Ja. Nej, jeg er lige mistet nummer 10.000. Nå. Vent på mig. Nej, nu er det mistet 500.000 kroner igen. Kom. Jeg får lige meget 13.000 allerede. Lad være med at høre ind i mig. Du stupper mig faktisk, Valmer. Kan man skubbe? Hvis man hører ind i folk. Prøv. Så vil du køre det ind i et bestemt sted. Okay. Jeg føler lidt, det er det samme map, der bare kommer sådan... Nej, så er du lige ramt noget. Ja. Jeg føler lidt, det er det samme map, der bare Der er to, jeg tror det er to. Det er, nu er der en ny, tror jeg. Ja, det er der. Ej, det er den nærmest ikke. Kan vi lige være, hvorfor er du så hurtig? Jeg ved det ikke. Vent på mig. Wait. Ja, det er fordi, det var svært på telefonen. Se man bare den? Nej. Nå. Det må man ikke. Den sagde vildt til mig wrong direction. Det. Der står, der er en pil nede, den siger, hvad er det? 1.000
Bum. Det er meget min der. 124 plus 4.000. Nej. Hvordan finder du, Jan? Jeg har, 1 million. Damn. Ja, det har jeg ikke. Jeg har kun 300.000. Nej, der var lige en af de spawner, der var til 900.000. Nej. Så jeg købte den til 6.000. Så plus 600. Nej, jeg har sparet op. Jeg tror ikke, det svarer op. Det er selvfølgelig, du er så fattig. Hvad? Ja, jeg kiggede, var en bil, jeg ikke gad af. Så du sagde nej til mig. Hvor mange penge du? Jeg 2,1 million. Damn, bro. Lad være. Der vil jeg faktisk gerne have. Kan man tælge? Nej. Nå. Svær. Det vil simpelthen. Vent på mig. Vores biler ligner hinanden. Skal vi prøve at styre racerløb? Okay, jeg er klar. 3. For den der gule streg her, og så over til den der drønne ting. Okay. Her. 3, 2, 1. Der er hurtigt. Var det mig, der vandt? Jo. Er det ikke lidt farligt at køre så stærkt? Wow. Det er lidt farligt at køre så stærkt. Nej. Hvad skete der? Jeg faldt op med Nej. jeg mister ikke penge i det første til sidst. Jeg får penge. Får du bilen? Da. Jamen, jeg behøver ikke miste mine penge. Det er altså ikke godt. Er det fint, det bliver en kort video, vi er ved at slutte af nu? Ja, det tænker jeg da også. Skal vi slutte af nu? Ja. Ja. Hej hej. Vent. Ja. Og det hej hej. Ses. Ses.